Yes. Hej alle sammen, og velkommen til en video. I dag så er vi lige ud et andet sted, og det er fordi, at der er faktisk nogen, der er begyndt at have nogle problemer med, hvordan man downloader TeamSpeak, for eksempel hvis I skal edit eller have noget support, hvilket Vester og jeg lige kunne tænke os at vise jer sin video her i hvert fald. Så ja, ja. Altså, der er mange mennesker, som har det problem med, for eksempel, hvis de vil edit og de ikke har TeamSpeak, og de, nogen ved ikke, hvordan de downloader TeamSpeak. Så det man gør til at starte med, det er i hvert fald lige at skrive TeamSpeak 3 download. Så kommer man på, trykker man på download TeamSpeak, og så er der en masse versioner her. Og så mener og der skal man selvfølgelig vælge den version man har, så hvis man har 32 bit Windows, så vælger man den. 34 bit Windows, så vælger man den, og hvis man er Mac, så Så tager man, altså der Mac er til den der, så Android, iOS, Windows, som jeg kommer til at tage, og så er der noget Linux, det har jeg aldrig hørt om faktisk. Men de andre har jeg. Så man tager egentlig bare og downloader den her. Og så kan I se, at der kommer noget hernede. Hvor efter I så bare, når den er færdig, som I kan se den er nu, så trykker jeg på den. Og så burde der godt komme noget på skærmen lige. Den skal lige holde load, som I også kan se hernede. Og så kommer noget på skærmen der, hvor I skal trykke ja. Jeg er ikke helt sikker på, om I kan se det. Men så kan I se her på skærmen, at der står, at lige skal vente. Den ligger med load. For eksempel nogle opdateringer eller noget lignende. Så kommer vi her. Og så kommer vi her. Der skal vi trykke næste. Yes, og så kommer vi her til, hvor man skal læse, i hvert fald, hvis I lige vil se det. Men da vi har haft TeamSpeak, vi ved, at meget af det er, som det skal være. Så tager vi bare til dig, I accept, og så trykker vi på next. Så skal du vælge her, om du vil installere det kun på din Windows-bruger, eller om du vil installere det fra hele computeren. Og der, så hvis der er andre, der også bruger computeren, så installerer du det for dem alle sammen, eller kun for dig selv. Og i mit tilfælde vil jeg så bare vælge mig selv, da det var mig, der bruger den her computer. Og så kan man så se, hvor den kommer hen. Selv hvis I kan finde det, og I ikke lige ved, hvor I søger, så er det der, hvor den kommer, så kan man for eksempel se, at trykke browse, og så kan man se, for eksempel, hvis jeg nu vil have den ind i noget andet, så kan jeg selvfølgelig vælge det. Men da jeg synes, det er fint, så tager jeg bare det. Og det fylder 7,9 GB, som I kan se. Tryk bare næste. Og så, tænker jeg bare, at vi skal ikke bare tage den øverste. Bare næste. Det er fint, den der. Og så det er så, Overwolf, det er noget, som nogen har. Det er ikke alle, der vil have det. Fordi nogle gange, der er Overwolf lidt irriterende, hvis man sidder og spiller CS, at nogle gange godt kan åbne det. Og for eksempel i Minecraft, hvis man kommer til at trykke Ctrl og Tab på samme tid, så bliver den bare ved med at løbe, og så skal man ud af spillet og så ind igen, for at man så kan løbe videre, uden den gør det automatisk. Hvilket kan godt være irriterende, hvis man nu PvP'er, men lige hurtigt skal stands op, og man lige for eksempel, vi skal prøve at få en rod combo på en, eller noget lignende. Jeg tager det op, fordi jeg er Overwolf. Men fordelen ved Overwolf, det er, at man kan se, hvem der er, der taler. Og hvem der lige var joiner ens TeamSpeak-rum. Yep. Men vi trykker bare install. Ja, og så trykker vi install herfra, og så kan I se, at den så installerer, som det normalt gør. Og så kommer det her, og så trykker jeg finish. Og run test 3 client, og så åbner den det med det samme. Og så kommer den lige hen på den anden skærm, fordi jeg lige havde den der. Kan I se her, hvis vi faktisk trykker, har jeg bookmark her. Gør den ikke lige stor skærm? Jo, det kan jeg også lige gøre, det tænker jeg gøre. Så kan I se her, connection. Nu kan for eksempel, hvis I skal ind på Mario PvP, som det sådan er lavet til. Så kan I se, så er der for eksempel Mario PvP.dk. Og så sidder jeg faktisk ikke navn, men jeg plejer bare at hedde anden, da folk kender, I ved jo godt, hvem jeg er sådan derinde. Og der kan I se, så kommer vi herinde, og vi har stadig også rank, efter vi lige har lavet en bruger ind i options, altså inde i My Accounts. Så man kan så også vælge at lave en bookmark, så der er man altid har den til at lægge. Man kan også join med den her IP i hvert fald, burde man godt kunne. Der kommer ind. To forskellige IP'er. Og hvis man går op under bookmark, kan man gå ind under manage bookmarks. Okay. Jeg var add to bookmarks. I kan se her, så kan man vælge at add en ny server. Okay, vælger så i dette tilfælde at kalde den. Skal vi lige, hvis jeg lige prøver at fjerne Mario PvP, så er der en bookmark. Så kan I se her, jeg vil gerne kalde det anden i hvert fald. Og så kan vi for eksempel kalde den Mario PvP. Gør det lige godt til at stave, kan man så sige. Og så er der så serveradressen. Og det er ts.mario.pp.dk. Præcis. ts.mario.pp.dk. Må jeg bare lige min sound, så folk ikke lige kan høre. Og så kan jeg se, så hvis jeg trykker apply til samme, bare lige for en sikkerheds skyld. Og så ok. Så det var den der vi lavede. Så kan jeg se, så joiner vi her med det samme.
Så der kan man have flere til at ligge. Og så ja. Så vi kan se her, så har jeg også nogle stykker til at ligge. Ja, og hvis man går op under connections, og hvis man vil sidde på to tier så på en gang, så er det op under connections, hvor der du så bare skal. Okay, skal vi så lige prøve, hvad skal vi tage? Og åbne en new tab. Okay. Du kan bare vælge at åbne, ja, bare den der. Så danner vi bare Mario igen. Vi ser, så er jeg her på den her, og jeg er også her. Vi kan se. Så det er jo egentlig fint nok, kan man sige. Og så hvis I nu, hvad hedder I, skal have support eller noget af den stil, hjælp, eller I skal SS eller sådan, så er det her, support, tror man, så skal I bare join, og så mover en af jer ned i rummet, og sammen med SS, så bliver I bare mover ned, i hvert fald. Så hvis det, I bliver, så er det SS eller noget stil, at I skal have hjælp med et eller andet, så er det der, hvor I lige skal gøre det. Men ja, jeg tænker egentlig ikke rigtig, der er mere, Vester. Nej, jeg håber, jeg kunne bruge den her guideline til noget. Ja, vi har oplevet mange, der har haft lidt problemer med det. Så jeg håber i hvert fald, at der er nogen, der kommer til at kunne bruge det her til noget. Hvis folk ikke lige kan downloades, når de bliver SS eller noget af den stil, så bliver det nok en stor fordel. Så jeg vil sige mange tak for at smide den her video. Husk smid like, subscribe til kanalen, tryk på klokken, og så gå lige også lige ind og subscribe til Vesterfarm, så har I lige skudt ind. Så ses vi bare i næste video. Hej.